Vi står her i en forsøgsmark omkring Aulum, og vi har i gang med et forsøg, hvor vi vil måle lattergasudledning fra jorden i forbindelse med nedmuling af efterafgrøder. Vi ved, at nedmuling af efterafgrøder det kan lede til øget lattergasudledning i nogle tilfælde, og vi vil rigtig gerne undersøge, hvilke nedmulingsstrategier, der kunne have en indflydelse på lattergasudledningen. Vi har to efterafgrøder, en der er undersået og en der er sået efter høst, og så laver vi to forskellige nedmulingsstrategier. Den ene, der harver vi, før vi pløjer, og den anden, der pløjer vi direkte. Teorien er, at det, der bliver harvet, der er grønmassen, grønsværen, mere findelt i jorden, og vil derfor ikke lede til sådan en grønsvær, der ligger tæt nede i jorden, som kan lede til sådan et anaerobt miljø, som kan øge potentialet for lattergasudledning. Det her det er jo et nedmulingsforsøg, så vi forsøger at nedmule på nogle forskellige måder, men det gør vi også i forskellige afgrøder. Så vi har faktisk tre behandlinger. Den første her, det er en efterafgrøde, der er sået efter høst. Den består af fodervægge her og olieradike, og så skulle der også gerne være nogle... den står her, blodkløveren og lidt alexandrinerkløver. Den her halvanden måned har den da nået at lave noget kvælstoffiksering, så når det her det bliver omplået, så vil der jo være noget kvælstof, der skal igennem de biologiske processer i jorden og potentielt kan lede til lattergasudledning. Det her kvælstof, det er jo det, vi rigtig gerne vil beholde til næste afgrøde, og ikke så gerne vil have fise op i luften. Den næste parcel, vi sidder i her, det er den undersåede parcel. Der er sået et kilo rødkløver, et kilo hvidkløver og lidt kællingetand, og så cikorie og lidt rejsvingel af rejgræstypen. Den kvælstof, som sådan en kvælstoffikserende plante her laver, det er jo den, vi gerne vil beholde til næste afgrøde igen. Ikke? Så hvis vi kan forhindre, at det her kvælstof det bliver omsat og bliver til lattergas, så vil det være rigtig godt for næste års afgrøde. Det er sådan her, marken ville se ud, hvis vi ikke havde sået en efterafgrøde. Og der måler vi selvfølgelig også, fordi at om vi nedmuller en efterafgrøde eller en anden grønsvær, kan man sige, det kan jo være hip som hap, hvis det stadigvæk leder til lattergasudledning. Så vi vil rigtig gerne vide, hvad den grundlæggende udledning ved stubmark er også, så vi kan sammenligne det med efterafgrøderne. Lige nu der er Sini her ved at installere de her lattergaskammer. Det er sådan, at vi har banket en ramme ned i jorden, som så afgrænser jordmatrisen, kan man sige. Og så sætter vi det her kammer ned over, for så at kunne måle på den gas, der ligesom kommer op af jorden. Lige nu der er Signe i gang med den første måling her, og det er sådan en nulmåling, hvor vi prøver at måle baggrundsudledningen. Så bliver der taget tre målinger yderligere i dag, som så danner grundlag for det tal, vi får ud. Det her det gør vi så 7 gange her hen over efteråret, hvor der vil blive udtaget de her prøver. De bliver sendt på laboratorier og bliver analyseret for indhold af lattergas. Projektet Klima Efterafgrøder kører i 3 år, og vi har forsøg alle årene. Jeg glæder mig personligt rigtig meget til, at vi får nogle data på det her, og kan komme ud med nogle anbefalinger om, hvordan man bedst nedmuller sine efterafgrøder.